Danmarks første andelsmejeri blev stiftet i 1882. Og bønderne, de havde fået en måde, hvorpå de kunne kombinere, nej, hvad hedder det? Jo, kombinere det familiebrugende landbrug med masseproducerede konkurrencedygtige varer. Altså, hvis man skulle have en indbringe smørproduktion, så krævede det store mængder mælk. Det var mere end en almindelig bondegård kunne skaffe. Og så derfor så blev mejeriforbruget knyttet til til herregårdene, så privatejede fællesmejerier, de købte mælken af bønderne, som så og det gjorde så, at man fik en mere at det blev mere effektivt, og man tjente flere penge, og kvaliteten det blev også forhøjet. Og det samme der skete så på slagteriområdet. Og så i 1896 der kom forenede danske brugsforeninger, som også hedder FDB, så frem. Og, ja. Den her andelsselskabsform, den gjorde sådan, at alle var medejere af de her andelsmejerier. Og at alle fik indflydelse, også selvom man ikke ejede særlig meget. Og at hvis ens forbrug var lille eller stort, det galt heller ikke. Og det betød så, at de helt små landbrugere, de kunne fungere, og de rent faktisk kunne ernære en hel familie uden større indtægter. Og så for at supplere det her, de her indtægter, så arbejdede mændene med sæsonbetonet arbejde, og kvinderne arbejdede med på de større gårde med at malke. Og børnene, de arbejdede helt fra 7-årsalderen af. Også her i 1800-tallet kom den her husmandsbevægelse, som var en meget indflydelsesrig interesseorganisation i den her tid.